Fun fact. Når heste de er slippet løs, kalder du på ejerne, så kommer de med æble og lassoer. Bum. Så kan man se det der. Følg med i videoen. Nu er de i gang med at fange dem. Prøv at se. Det er virkelig. Der er ikke så meget til. Prøv at se. De går bare efter ejerne. Men ham der er de bange for. Han kom kørende i sin hvide Citroën med trailer og blade på. Da han åbnede lågen, løb alle hestene ud. Og nu kan jeg se, at de blev fanget igen. Det sjove er, der står her, der må ingen heste være her. Så det sjove er, de løber derhen. Det er ikke så langt væk fra skiltet. Det er lidt klogt, ikke? Nu har de fanget hestene. Det er lidt sjovt, det er islandske heste, men der er intet is. Det er det sjove ved det. Det er sådan lidt sjovt, det er ligesom en hund, bare i stor størrelse. Farvel, og vi ses. V for sejr. Nu kommer min missekat. Den kan være, den galopperer efter mig. Hvem ved? God tur hjem. Flot! Kom, vi klapper lige. Rammerne! Ja. Det har du ikke gjort godt. De kunne ikke læse det, desværre. Vi ses. Dokumentaren er færdig. Den er så dejlig. Vil du også lige prøve at røre den? Men ikke gå og løbe. Farvel. Det var alt. Redigering, Julius. Filmning, Julius. Den, der snakkede, det var mig. Tak for i dag.